er ikke ligegyldig. Nu din stemme. Hvad er lovligt at købe og ryge has? Hvad tænker du? Til flygtninge og integration. Jeg vil bare redde hele verden. Ja. Hej med dig. Og hjertelig velkommen tilbage til vores kanal. Jeg har helt tør mund. Er det rigtigt? Mm. Ah. Okay. Denne uges video, der skal vi snakke om noget ret spændende og interessant og meget relevant. Og meget relevant. Mm. Vi skal nemlig snakke om politik. Og nu tænker du, altså hvad? Politik er mega vigtigt og mega relevant, fordi at vi er direkte inde i valgugen. Ja. Valgkampen. Hvad kalder man det? Directly into the valgkamp. Ja. It's gået en gang. Og Lars Løkke har sagt, here we go. Here we go. Valg den 5. juni. Og i den forbindelse, der har Helena og jeg tænkt os at tage en valgtest. Så i dag, der finder I jo også ud af, hvad vi vil stemme på. Vi ved godt, det her, det er sådan noget, der deler vandene lidt. Så bare fordi, at vores holdninger, det er ikke ens betydning med, at det er samme holdning som dig derude. Det er helt fair. Vi har forskellige holdninger, og det har man bare som mennesker, og det skal vi bare respektere og acceptere. Skidegodt. Det er første gang for os, at vi må stemme til et folketingsvalg. Sidst, da der var valg, der var vi ikke fyldt 18 endnu. Vi fyldte 18 lige efter. Ja. Så vi nåede ikke at få den med. Men denne her gang, der får vi lov til at stemme første gang. 4 år efter, vi første gang vælger. Halleluja. Det bliver skide godt. Det har jeg glædet mig til at få lov at sætte min første kryds. Måske mange af jer derude er ikke fyldt 18 endnu, men hvis du er, så vil vi bare sige, at det, vi synes i hvert fald, at det er enormt vigtigt at have indflydelse her i vores samfund. Vi er så heldige, at vi kan have lov at have indflydelse som borgere. Så Helena og jeg, vi opfordrer jer alle, der kan, til at stemme. Så brug din stemme. Du er ikke ligegyldig. Nej. Det er rigtigt, Helena. Det er rigtigt. Halleluja for demokrati. Ja. Og det fejrer vi i dag. Giv nu din stemme. Det her med politik, det kan jo godt være ret sådan svært at navigere rundt i. Åh, hvad skal man overhovedet mene om miljø og klima og sundhed og uddannelse og skat og alle de her? EU. Lige præcis. Der er så mange politiske emner, som man er sådan, hallo, hvad skal jeg overhovedet mene om det? Skal vi egentlig ikke bare komme i gang med den her video og finde ud af, hvem vi to vi skal stemme på til folketingsvalget 2019? Lad os komme i gang, Helena. Ja. Hov, vi har valgt at klippe en del af de her spørgsmål ud, for ellers så vil den her video tage 100 år og en madpakke. Men hvis du har lyst til at se alle spørgsmålene i valgtesten, så kan du gå ned i beskrivelsesboksen og tjekke alle spørgsmålene ud. God fornøjelse. Så har Helena og jeg fundet valgkandidattesten, og vi har taget DR's og gået med den, for den ser sgu nice ud. Den ser bare for fed. Børnevenlig og børnevenlig. Ja. Okay, Helena. Hvem er du mest enig med? Men DR's kandidattest kan du se, hvilke partier politikere du er mest enig med. Måske kan du endda blive en smule klogere på, hvem du skal stemme på til folketingsvalget. Ja, tak. Den består af 30 spørgsmål, og skal vi ikke bare give den gas? Okay, godt så, Helena. Vi starter simpelthen ud med emnet sundhed. Ja. Og spørgsmålet lyder, skal afgiften på cigaretter sættes op? Og så er det sådan en smiley-skala, hvor man enten kan trykke uenig, delvist uenig, delvist enig eller enig. Jamen, hvad tænker du? Altså, jeg må sige, jeg er enig. Ja. Faktisk helt over i den, jeg er enig. Det vil jeg faktisk også mene, fordi at jeg har altid og vil altid være stor anti-ryger. Man skal automatisk blive organdonor, når man fylder 18 år, medmindre man aktivt fremmelder sig donorregistreret. Donorregistreret. Åh, oh, den er lidt svær. Den er svær. Jeg synes, det her med organdonor, det er så svært at forholde sig til, fordi at man er sådan, lad os sige, en man elskede døde, så tror jeg, jeg vil have det svært med, at man tog nogle af organerne. Fordi at jeg har sådan en idé om, jamen så fjerner man jo sjælen næsten. Jeg ved godt, sjælen det er ikke det samme, men sådan, at så mister man noget af personen, og jeg har jo den der forestilling om, at der er liv efter død. Ja, så sådan, og man fjerner ligesom noget af muligheden. Ej, jeg ved det ikke. Nej, men det er rigtigt. Jeg synes bare, at det sådan virkelig skal være op til en selv. Ja. Om man vil være organdonor eller ej. Jeg tror, jeg vil sige, faktisk jeg er uenig her. Jeg synes, man selv skal have lov til at vælge. Men det er jo også vigtigt. Jeg tror, jeg er en delvist uenig. Mm. For jeg synes, den er sådan lidt, så kommer vi til arbejdsmarkedet og økonomi. Topskatten skal fjernes.
jeg kan både virkelig sådan sætte mig ind i, at man, når man tjener mere end andre, at man kan bidrage med mere. Går meget ind for velfærd. Ja. Men jeg synes også, at knokler man nummeren ud af sin ass. Ja. Nej, det kan man ikke sige. Ud af sin ass. knokler man nummeren ud af bogfaren. Ja. Så synes jeg også, at man må nyde gode af sine penge, men bare betale det samme som alle andre. Oftest, hvis man for eksempel er direktør og tjener meget mere, så arbejder man oftest også meget mere. Ej, jeg tror, jeg er delvist enig. Jeg vil ikke sige, at jeg er 100% enig. Ja, sådan har jeg det også, fordi jeg er ikke over at være uenig i det. Nej. Så vi kommer over til emnet uddannelse, og det lyder. Der skal være færre test i folkeskoleklasserne. Jeg synes, hele det der ræs med sådan at teste hele tiden, ja, karakterer, man hele tiden skal bedømmes, det, jeg synes selv, det var mega stressende. Også mig. Altså, jeg kan huske, da jeg gik i folkeskolen og fandt ud af, at man skulle til at have karakter og have test, det slog mig sådan helt ud. Jeg blev faktisk nervøs for at komme i skole, og jeg havde, når vi skulle have test. Det var det værste, jeg vidste. Og jeg havde, når vi skulle have karakter. Så jeg synes, der skal være færre test. Jeg er også helt enig. Enig. Okay, uddannelsesloftet skal afskaffes. Ja, tak. SU til hjemmeboende elever på ungdomsuddannelser skal afskaffes. det er jo rimelig aktuelt for os. Har det, hvad vi har, nemlig fået SU. Men det får vi ikke mere, fordi vi er gået uddannelse, men vi fik det dengang, vi var. Og jeg vil bare lige sige én ting. Der var så meget snak om det her med, at SU var cafépenge, og det blev bare brugt på hyggehejser og alt muligt, så man kunne lige så godt afskaffe det. Signe og jeg, vi boede hjemme, da vi gik på gymnasiet, og fik SU, og hele vores SU blev faktisk brugt til husleje, betalt hjemme, fordi vi var blevet 18. Ungdomskort, så vi kunne tage toget i skole, og betale vores telefoner og så videre. Så faktisk var der stort set ikke nogen penge tilbage til de her caféture. Så altså, det er fuldstændig rigtigt. Altså, det blev virkelig brugt på regning. Og spare udgifter i forhold til skolen. Ja, lige præcis. Men jeg ved, at der er nogle andre, hvor at det selvfølgelig bliver lidt en form for cafépenge, fordi at de får lov at bo hjemme gratis, og mor og far betaler regninger osv. Totalt uenig. Jeg tror faktisk, at jeg er delvist uenig. Så kommer vi til et meget vigtigt emne, faktisk. Det gør vi. Simpelthen. Klima og miljø. Landbruget skal pålægge strengere krav ved brug af sprøjtemidler. Der er jeg enig. Ja, ja. Virkelig enig. Og dem gitter vi endda hårdt i vores klub. Nej. Jeg trykker ind i. Jeg er meget enig. Så er vi kommet til flygtninge og integration. Det her er jo et meget ømt emne, og det er meget aktuelt i valgkampen. Ja, meget. Og det er virkelig en af dem, der også deler vandene. Og det er virkelig, hvor man er sådan, hvad fanden skal man forholde sig til? Fordi Helena og jeg, vi er meget sådan følsomme mennesker, så man kan både se for og imod. Ja, hvis vi kigger sådan helt overordnet på vores samfund, og hvis man tænker på penge og alt sådan nogle ting, så kan vi godt forstå de argumenter, der kommer. Helt sikkert. Men helt inde i vores søde, små hjerter, der er vi bare sådan, altså, jeg vil bare redde hele verden, og jeg vil bare ønske, at jeg kunne tage alle dem, der havde brug for hjælp. At flygtninge skal placeres i centre uden for EU, indtil der er givet asyl. Det lyder bare så voldsomt, ikke? Og hvis vi sådan ikke tænker politisk, det har meget svært ved at tænke nogle gange i den her flygtningedebat. Ja. Så jeg svarer lige med mit hjerte her. Ja, jeg svarer også med mit hjerte. Og siger uenig. Lige præcis. Det skal være lovligt at købe og ryge has. Jeg ved ikke, hvad jeg skal synes, fordi altså, i Holland for eksempel, der må man godt bare ryge hash. Ja. Og så nogle gange, det er også det der med, der har været snakket om det der med, hvis det er ulovligt, så gør folk det alligevel, og så kan man lige så godt gøre det lovligt, men jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal mene. Men hvis det skal være sådan helt noget, man bare ligesom man går ned og køber en pose slik, altså det synes jeg bare ikke, fordi det lugter for det første af helvede. Hvor det lugter. Kan jeg skåne på her. Min opgang lugter forfærdeligt, og jeg kan lugte ind i min egen lejlighed. Ja. Og hvis folk, man bliver påvirket af det, det nytter jo ikke noget, at folk render rundt og er påvirket. Mm-hmm. Jeg trykker altså uenig, faktisk. Hvis det er uden for medicinsk brug, der skal være en særlig lov. Jeg tror, jeg springer spørgsmålet over, for jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal mene. Uff! Uff!
Det skal være tilladt at bære burka og niqab i det offentlige rum. De skal have lov til at bære lige, hvad man har lyst til. Jamen, sådan har jeg det også. Det går jo ikke mig på, at der er nogen, der går rundt med burka og niqab. Altså, det rager mig en hysblomst. Jeg har heller aldrig forstået, hvorfor det er sådan en kæmpe debat. Nej. Jeg kan godt se det der med, at man ikke må, altså det der med skæring og sådan noget, det, at man skal kunne se menneskerne, men det er jo bare sådan rent, hvis nogen begår kriminalitet og sådan noget. Jeg tror, jeg er enig i, at det skal være tilladt. Også mig. Det er en fordel for Danmark at være med i EU. Og det har vi jo også haft rigtig meget om i skolen, var Helena? Det har vi godt nok. Så er det her med, at når man er med i EU, så er der bare sådan nogle ting, der ligesom bliver frataget fra os, og vi mister vores suverænitet. Og der er jeg altså uenig, fordi vi er en lille pisland. Ej, undskyld. Jamen, det er vi for helvede. En lille mus. Det der med, at vi er et fællesskab sammen med andre EU-lande, det tror jeg bare styrker helt vildt meget. Og vi kan få indflydelse på en helt anden måde, end hvis vi var uden for EU. Jeg synes bare, at alle fordelene vægter højere. Ja, lige præcis. Så er vi kommet til allersidste spørgsmål, og det er noget af en slutning på det hele. Ja. Det er sundhed, og det hedder, aktiv dødshjælp for uhelbredeligt syge skal være lovligt i Danmark. Den er sådan, den er bare så svær at forholde sig til, fordi jeg kan huske, at vi engang så i skolen om en, der tog til et andet land for at få aktiv dødshjælp. Og det var forfærdeligt at se. Ja. Det er jo at sige til sig selv, nu vil jeg dø. Og så siger man farvel til sin familie. Når jeg tænker sådan, så bliver jeg sådan helt, wow. Ja, jeg får det faktisk sådan helt. Ja. Bare sådan lidt det der med, at man går ind og ændrer sådan på det naturlige. Ja. Eller sådan, at det burde være en naturlig ting, når mennesket dør. Det er jo ikke naturligt død. Nej, og det er det, jeg har det lidt svært ved. Ja, meget. Også i forhold til sådan, hvis man vælger, at nu jeg er bare uhelbredelig syg, og jeg vil gerne dø. Altså sådan, kan det virkelig være sådan det valg, man skal tage, agtigt? Altså, man ved jo, at der er nogen, de dør jo i smerte. Ja. Det er jo heller ikke rart. Jeg tror, jeg siger delvist uenig. Nej. Men jo, det tror jeg næsten, jeg synes. Nej, men hvad står der? Aktiv dødshjælp for uhelbredelige, når det skal være lovligt? Jamen, der er jeg delvist uenig, tror jeg. Jeg synes virkelig, det er en svær debat. Jeg tror, jeg vælger at sige delvist enig, og du siger delvist uenig. Jeg siger delvist uenig. Okay, Helena. Nu er vi finally kommet igennem de 30 spørgsmål. 5 af dem har vi sprunget over. Det er simpelthen af grunden for, at det ved vi ikke nok om. Så er du klar, Helena? Hvad tænker du selv? Det kunne være meget sjovt lige at spørge. Hvad tænker du? Hvad tror du, der kommer frem på skærmen? Altså, jeg tror helt sikkert, at jeg er rød. Du er en rød blok? Ja, det tror jeg. Ja. Fordi det synes jeg selv, jeg er. Men ja. Jamen, jeg tror også, måske rød lidt ind imellem. Ja, Sådan lidt lilla, kalder jeg det. Ja. Men jeg synes, det er svært. Og derfor så er jeg spændt på at se, hvad det bliver. Og det der med det, det er også Helena og jeg har, altså vi er næsten samme individ nogle gange. Ja. Altså i hvert fald til vores holdninger og meninger. Mm. Så resultatet bliver nok nogenlunde det samme. Vil du starte, Helena? Er du klar? Ja. 1, 2, 3, se resultat. Tada! Socialdemokratiet. Der havde du ret, Helena. Ja. Du er simpelthen 70% enig i Tanja Larsson på 41 år for Socialdemokratiet. Ej, hvor er det godt. Og så kommer vi ned i noget lille her, faktisk. Ja, der er vi faktisk. Der er jeg også ret enig i Troels, som er radikal. Ja. Der har jeg også været sådan overvejet, skulle man stemme radikal. Ja. Men så de er faktisk jo, du er faktisk enig, altså lige meget enig i dem. Mm. 70% begge steder. Ja, og det synes det giver et meget godt billede af. Jeg føler både, at jeg sådan er rød og lidt i midten. Ja, lige præcis. Men jeg er ikke overrasket. Nej, jeg tænker så heller ikke, at min den, jeg tror heller ikke, det bliver særlig blot. Tada! Så, dancing. Resultatet af dine svar. Jeg er 68% enig i Larte Lawson fra Radikale. Og det undrer mig heller ikke. Altså sådan, jeg har en idé om, at jeg faktisk både er rød og blå sammen. Så det passer egentlig meget fint med det radikale. De er ret lilla faktisk i det. Så det undrer mig ikke. Og vi har igen her, jeg er meget radikal åbenbart. Ja, det er du. Jeg skal åbenbart stemme radikal. Der er faktisk slet ikke noget rødt her. Det havde jeg egentlig forestillet mig. Ja. Det er i hvert fald vores resultater.
og vi er 100% enige i mange emner faktisk. Så har vi simpelthen fået kæmpet os igennem den valgtest, hva'? Ja, der var mange spørgsmål. Det var der. Og hvis du er 18, synes vi helt klart, at du også skulle tage sådan en test her og finde ud af, hvem du skal stemme på her den 5. juni. Og du kan jo selvfølgelig også prøve at tage testen, hvis du ikke er blevet 18 endnu. Ja, det er også meget. Det er også spændende. Mm-hmm. Og så håber vi ellers bare, at I får det mega godt, indtil vi ses igen. Ja, så tak fordi I så med, og vi ses bare igen forhåbentlig i næste video. Hej! Hej, hej.